Danskerne skal stemme ja til at droppe retsforbeholdet. En ændring af retsforbeholdet vil gøre det nemmere at inddrive arbejdsretlige krav på tværs af grænserne. Derfor støtter landsorganisationerne et ja til en omdannelse af retsforbeholdet. Der bør altid overvejes afgivelse af suverænitet grundigt, men i dette tilfælde vil afgivelsen være en fordel. Ved at stemme ja den 3. december omdanner vi det danske retsforbehold til en såkaldt tilvalgsordning. Det betyder, at Danmark, når retslige EU-forslag fremlægges, kan deltage både i udformningen af lovforslagene og tiltræde dem bagefter, hvis det er det, vi ønsker. Som det er i dag, står vi helt udenfor på grund af det danske retsforbehold. Det indebærer, at vi hverken har indflydelse på udarbejdelsen af lovforslagene, og at vi er sikre på, at vi ikke kan få lov til at tiltræde dem. De store lønmodtagergrupper, som arbejder hårdt og som bærer samfundet, skal have det godt. Der skal derfor være store velfærdsydelser til dem, deres børn, deres gamle forældre og til de syge. De skal uddannes, have et bedre arbejdsmiljø, og investeringer i forskning og opkvalificering skal sikre, at der også står et job til dem den dag, deres arbejdsfunktion automatiseres eller flyttes til udlandet. Vi hos LO ønsker vores medlemmer det bedste, også når de er i udlandet. Vi ønsker derfor, at du stemmer ja den 3. december. Hej, mit navn er Lise, og jeg er hjemmehjælper. Stem venligst ja til valget den 3. december. Mit navn er Tanja, jeg er rengøringskone. Stem ja til valget den 3. december. Mit navn er Bob. Jeg er håndværker. Stem ja til valget den 3. december. Hej, mit navn er Britta, og jeg er bibliotekar. Husk at stemme ja til valget den 3. december. Mit navn er Jacqueline. Til hverdag er jeg rockmusiker. Gør dig selv den tjeneste at stemme ja til valget den 3. december. Mit navn er Magnus Buhmann. Jeg er forfatter. Vil du ikke gøre os alle sammen den tjeneste at stemme ja til retsforbeholdet den 3. december?